I min tidligere video har jeg snakket lidt om vidnesbyrd. Det at dele vidnesbyrd. Det skal vi lidt mere ind på. Hvad er et vidnesbyrd? Fordi vidnesbyrd er vigtige, og det har de været altid. Og der er mange steder i Bibelen, hvor der bliver snakket om vidnesbyrd. Jesus opfordrer til vidnesbyrd. Og vi hører flere gange, at disciplene deler vidnesbyrd. Og Jesus opfordrer os til, at vi skal blive ved med at gøre det. Så det vil jeg lige komme lidt mere ind på. Hvad er vidnesbyrd, og hvorfor? Det ord siger lidt sig selv. Et vidnesbyrd er, at vi beretter om noget, vi har været vidne til. Og det er noget personligt. Man kan også godt dele et vidnesbyrd fra en anden. Men det handler primært om, at vi deler de oplevelser, vi selv har. Møder med Jesus Kristus, eller åndens frugter, som giver, sagt på en anden måde, åndens gaver, der giver frugt i vores liv. Der er mange steder, fordi ånden kommer med nogle gaver og nogle frugter. Og der bliver tit nævnt i Bibelen, at vi skal kendes på frugterne. Et citrontræ kommer aldrig nogensinde til at give æbler som frugter. Så man skal vi kristne skal kendes på kvaliteten af vores frugter. Det vil sige vores handlinger og gerninger. Så når vi går i ånden, kendes vi på åndens frugter. Og når det kommer til syne i vores liv, så har vi et vidnesbyrd. Jeg kommer til at dele nogle. Jeg har rigtig, rigtig mange vidnesbyrd. Jeg vil sige, hvis man overgiver sig til Jesus og går i ånden, lad ånden flytte ind, og du gør hans befalinger, så kommer dit liv til at forandre sig så meget, at du vader i vidnesbyrd. Og jeg vil sige, hvad er et vidnesbyrd? Jamen det er jo et mirakel. Hver eneste gang du oplever når du har et vidnesbyrd at fortælle om, så fortæller du om et mirakel. Så det er jo fantastisk. Jeg havde egentlig bestemt, at min vidnesbyrd skulle komme til sidst, men nu kom der lige et til mig, som jeg slet ikke havde tænkt på før. Det kom lige nu, og nu deler jeg det. Jeg er jo under uddannelse som social- og sundhedsassistent. Og på et tidspunkt i starten, der skulle vi lære hinanden at kende i en stor klasse. Og så er vi ude i små grupper, jeg tror vi sidder 3 eller 4, og så sidder vi med sådan nogle vennekort, hvor at når vi vender det, så står der noget, vi skal snakke om. Fordi så skal vi en masse kort igennem, og så lærer vi hinanden at kende. Og så kommer der et kort, hvor med spørgsmålet, hvornår har du sidst oplevet et mirakel? Og så sidder jeg sådan og tænker. Og så siger en af de andre, sådan lidt undskyldende overfor, altså du behøver ikke sige noget. Han siger noget i retningen af, at det er jo ikke alle, der oplever et mirakel, og det er heller ikke nødvendigt. Så griner jeg sådan lidt og siger, det er ikke det handler om. Jeg kan simpelthen ikke lige beslutte mig for, hvilket af dem jeg skal fortælle om, fordi jeg oplever mirakler hele tiden. Jeg vil nærmest sige, at jeg oplever mirakler hver uge. Den oplevelse er et vidnesbyrd. Og Lukas evangeliet 10, 17-20, da de 72 disciple vender tilbage fra deres mission, deler de deres vidnesbyrd om, hvordan de i Jesus navn havde autoritet over dæmoner. Prøv at forestille dig, at de har været sendt ud i alle retninger. De har været i andre byer, de har været langt væk. Det har måske den her mission, jeg kan ikke huske, om det står der, den har måske stået på i flere uger.
Og nu kommer de tilbage og mødes alle sammen med alle deres forskellige historier, og de er sådan helt, fordi de har drevet dæmoner ud. De har haft oplevelser, hvor de har fået bevist, at de havde autoritet over dæmonerne. De har helbredt sygdommen i autoriteten af Jesus Kristus. Prøv at se det billede, at de kommer tilbage og mødes fuldstændig høje på oplevelser og store i ansigterne, og så skete der, og så gjorde jeg, og de adlød. Og jeg kan se det for mig. Men det er vidnesbyrd. Jesus, der hvor at de er høje over, at de havde autoritet over dæmonerne, der glæder Jesus sig over deres oplevelser, men han minder dem så også om, at det er ikke magten i autoriteten, de skal glæde sig over. De skal glæde sig på frelsen. Den frelse, det skaber, skal de glæde sig over. Og det er jo også potato, eller ser man den ene side af mønten eller den anden side. Det handler om at lægge glæden det rigtige sted, så man ikke bliver magtbegærlig, for eksempel. Begynder at misbruge magten og autoriteten. Det er et meget stort ansvar, og det kommer jeg ind på en senere undervisning. Nu kommer der lige nogle skriftsteder her om at dele vidnesbyrd. Hebræerne 10, 24-25. Og lad os give agt på hinanden, så vi opildner hinanden til kærlighed og gode gerninger. Og lad os ikke holde os borte fra vores egen forsamling, som nogle har for skik, men lad os opmuntre hinanden, og det så meget mere, som I ser dagen nærme sig. Og der er flere ting her. Her er en, der opfordrer de andre til, lad os holde styr på hinanden, lad os holde agt på hinanden. Vi opfordrer hinanden, vi holder hinanden ansvarlige på, at vi lever rigtigt. Fordi vi skal opildne hinanden til kærlighed og gode gerninger. Prøv at kigge ud på samfundet i dag. Hvor mange gør det? Jeg ser det ikke ret tit. Og slet ikke uden for de kristne rækker. I de kristne rækker, i mine kristne rækker, der gør vi det. Og det burde man jo gøre alle steder, og det tror jeg også, man gør. Men vi opildner hinanden til at leve rigtigt. Og det kommer også, når man mødes og deler vidnesbyrd. Det gør man typisk. Det står der også nogle steder i Bibelen. Man mødes typisk til mad. Og det er vi jo gode til her i Danmark. Vi er gode til at mødes til mad. Vi er gode til at putte noget i hovedet. Og når vi sidder der og putter i hovedet og hygger os, så er der ikke noget bedre tidspunkt end at dele vidnesbyrd. Fordi så lige pludselig, så handler maden også om noget helligt. Noget, der er større end os. Noget, der er vigtigere end os. I stedet for, at vi sidder og spiser over og snakker om hverdagens trivielle hamsterhjul og drama fra klassen og drama fra arbejdspladsen og drama i familien. Bagtagelser. Alt sådan ting. Vidnesbyrd. Det er vejen frem. Apostlenes gerninger 2, 46, 47. De holdt fast ved at mødes. Det her apostlenes gerninger, skal jeg jo lige sige, det er jo efter, at Jesus Kristus er død, genopstået og faret til himmels. Så disciplene, de er alene nu. De har mistet deres herre. Han er taget afsted. Men de holdt fast ved at mødes hver dag i templet med et sind. Og de brød brødet i deres hjem, spiste sammen med glæde og i oprigtighed af hjertet. De priste Gud og havde yndest hos hele folket. De holdt fast ved at mødes hver dag i templet med et sind. Det der ene sind, det kommer af
når at man er blevet døbt, frelst og går med Jesus Kristus. Helligånden har taget bolig. Det kommer jeg også nærmere ind på i en undervisning om ikke så lang tid. Men når du er blevet døbt og frelst, så tager Helligånden bolig, og så er man alle kristne er en del af legemet af Jesus Kristus. Så vi er alle sammen dele af et legeme. Vi udgør alle sammen et legeme, Jesus Kristus. Så derfor, hvis du er kristen og hvis du siger, at du er kristen og lever Jesus Kristus og går med ånden, så skal du være et sind med dine kristne brødre og søstre. Ellers så er der noget, der skal justeres et eller andet sted. Det kommer jeg nærmere ind på. Men de priste og havde yndest hos hele folket, det er deres frugter, fordi de opildner hinanden til at leve i kærlighed og gode gerninger. Og det er det her med, de kristne kan kendes på deres frugter. Og det kunne man også på mig, dengang jeg blev døbt. Den jeg var før, og den jeg er nu. Jeg hedder det samme. Jeg ligner umiddelbart den samme. Jeg har det samme. Mangel på frisyrer. Jeg går langt hen ad vejen i det samme tøj. Men der er alligevel sket en forskel. Og dem, som kender mig godt, de kan se det. Og man kan se det tydeligt. Hvis man har en sådan få dage før en dåb for eksempel, og dage efter en dåb, nogle gange lige med det samme, de kommer op af vandet efter en dåb, så kan man se en forandring i blikket. I øjnene ser simpelthen anderledes ud. Og det er der masser af vidnesbyrd på YouTube og sådan nogle steder. Malakai er jo fra det gamle testamente og er en af de store profeter. Så det her, det er, jeg kan ikke huske det helt præcist, det er 600-800 år før Jesus. Så talte de, der frygtede Herren, med hinanden, og Herren lyttede og hørte. Og der blev skrevet en bog til minde for hans åsyn om dem, der frygtede Herren og ærer hans navn. Det der med at frygte Herren, det handler om Guds frygt. Og det handler ikke om at være bange for ham. Det handler mere om at være bange for at komme i uføre hos ham. Det handler om at være bange for at komme væk fra hans nærhed. Jeg kan tydeligt mærke, nu deler jeg lige en andens vidnesbyrd. Jeg har hørt et vidnesbyrd fra en tidligere rocker, en dansker. Og han sagde det super godt. Der sker ikke noget ved at lade være med at læse i Bibelen en dag. Det er fint. Der sker ikke noget ved. Det må du gerne. Der sker heller ikke noget ved, at du misser 2 dage eller 3 dage. Men med det samme, du begynder at komme dertil, som han sagde, så kunne han bare mærke 3-4 dage uden at læse ordet. Så kunne han bare lige pludselig mærke en tomhed, en alenehed, en ensomhed, fordi jo mere vi går væk fra ordet, Herren, han står her. Han går med os, og når vi er frelst, så forlader han os aldrig. Men søger vi ikke nærheden, så går vi væk fra ham. Og med det samme, han er gået en 3-4 dage, så var det ligesom om, at han manglede ham. Så skyndte han sig at læse i Bibelen, og så var nærheden der igen. Er det ikke fantastisk? Og når vi snakker om ham, som den siger her, Herren lyttede og hørte, og der blev skrevet en bog til minde for hans åsyn. Fordi det fryder ham. Når vi deler vidnesbyrd, så snakker vi om ham. Vi snakker om os, men det er jo hans virke igennem os. Og det fryder ham. Det er fantastisk. Jesus, han sidder her, og det her, det er lige før han bliver slået ihjel. Han sidder sammen med hans disciple. Jeg
tror faktisk, det her det er fra det sidste måltid, nadveren. Jesus taler om, hvad der vil ske, hans død og opstandelse, og opmuntrer. Han sidder og ved, at han skal til at dø, og han sidder og opmuntrer dem. Han sidder og opmuntrer hans disciple til at forblive trofaste. Og det er her, han giver dem deres befaling om at holde vidnesbyrd, mødes og opfordre hinanden til at fortsætte arbejdet. Et andet en her fra Romerne. Så kommer troen altså af det, der høres. De fortællinger, der fortælles, giver troen. Men det, der høres, kommer i kraft af Kristi ord. Dengang jeg lige blev døbt, jeg var troende og dyrkede ordet noget tid, før jeg blev døbt. Men jeg havde virkelig, jeg kom til at svede og ryste og af nervøsitet, når jeg skulle ud og fortælle nogen om Bibelen, og om at jeg er kristen, og Jesus Kristus, han gør sådan, han er så fantastisk. Gå ud og spørge nogen, om jeg må bede for dem, og ved dø. Men Kristus ord, Kristus ånd, jo mere jeg lærte at give plads til ånden, jo mere ånden får lov til at vokse i mig, jo mere frimodighed får jeg. Nu er jeg ligeglad med at tale om det. Jeg vil fortælle alle om det. Det er derfor, jeg sidder her nu og laver video. Det må også et vidnesbyrd om, hvordan ånden vokser i mig. Fordi når vi deler vidnesbyrd, så opildner vi andre. Vi hjælper andre. Og det der med at hjælpe andre til at komme til tro. Jesus, han kommer på et tidspunkt til en brønd og er tørstig. Og der står en kvinde, en samaritansk kvinde, hvor han beder hende om vand. Og så har de en snak frem og tilbage, og hun indser, hvem han er. Og samaritanerne på det tidspunkt, de var ikke værdige i jødiske øjne. Der blev de set som noget nedre. Og det havde kvinden lært, så hun var ikke værdig til at snakke med ham. Og i øvrigt fra den tid, hvor en mand kom hen og snakkede med en kvinde. Det var uhørt. Men Jesus var ligeglad, fordi han kendte hendes hjerte. Så da kvinden er helt oppe at køre over, at Jesus Kristus, jødernes konge, har talt med hende, så iler hun. Efter mødet med Jesus deler kvinden sit vidnesbyrd, og mange i byen kommer til tro. Det var kraften i hendes oplevelse, at hun fortalte om det. Apostlenes Gerninger 1:8. Lige før Jesus han stiger til himmels, han er blevet slået ihjel, han er korsfæstet, han er død, han er genopstået, og så går han jo på jorden i 40 dage. Og lige inden han stiger op, der siger han til hans folk, men I skal få kraft, når Helligånden kommer over jer, og I skal være mine vidner, både i Jerusalem og i hele Judæa og Samaria, og lige til jordens ende. Her opfordrer han dem til, hans disciple, at være vidner for ham. Jeg er også hans disciple, fordi jeg har valgt at gå i hans fodspor. Jeg har valgt at gå i hans ånd og leve efter hans love. Så er jeg hans vidne, og jeg skal dele vidnesbyrd. Nu har jeg været lidt inde omkring, fordi et af mine vidnesbyrd var min dåb og min forvandling. Og der kommer snart en undervisning også, om, hvor jeg går meget mere ind i dåben. Hvad det handler om, hvad der sker og hvorfor. Et andet vidnesbyrd er, at jeg sammen med den gruppe af kristne brødre og søstre, som jeg mødes med ugentligt,
der på et tidspunkt, fordi jeg har levet mit liv meget, meget aggressivt. Jeg har helt fra lille bitte dyrket aggressivitet. Jeg har dyrket kampsport, mange forskellige slags kampsport. Jeg har dyrket et eller andet det meste af mit liv. Jeg har været soldat i mange år. Jeg har været udsendt mange gange. Jeg har været en skidt fyr. Jeg har levet på aggression. Så meget, som jeg sagde til min gruppe, da jeg bad om det, at det jo faktisk er blevet en del af mit DNA. Altså min naturlige reaktionsmåde, min naturlige handlemåde er at reagere og handle aggressivt. Det duer ikke rigtigt, når man skal opføre sig som Jesus. Så jeg kan ikke komme af med det, fordi det sidder for dybt. Det er ikke bare en vane. Det sidder i rygmarven på mig. Så jeg bad gruppen om hjælp. Og hele gruppen rejser sig op og lægger hånd på og beder for mig. Beder for, at i åndens kraft skal Herren, Jesus Kristus, ændre det her for mig. Han skal ændre min DNA, han skal ændre mine vaner, mine handlemåder og reaktionsmønstre. Det hele skal ændres, og al aggression skal væk. Duer ikke mere. Gammelt liv, nyt liv. Den bøn, og jeg siger jer, da jeg sad der, og de lagde hænder på, og de bad for det her renset ud, og så når aggressionen kommer ud, så skal der noget nyt ind. Det skal være kærlighed. Tårerne løb ud af hovedet på mig, da det skete. Og over lang tid, det har taget lang tid, og der kan stadigvæk godt komme nogle små ting en gang imellem. Men den forvandling, der er sket fra det øjeblik, de bad for, at det skulle komme ud, og til nu, det er vanvittigt. Det er vanvittigt. Det bliver en lang video, det her. Jeg har lovet mig selv, at det skal være korte videoer, fordi det er mere overkommeligt. Jeg skynder mig. Jeg har et mere, jeg skal have med, og det er vildt. Jeg havde et køleskab på et tidspunkt, der hvor jeg boede før. Det holdt op med at virke. Jeg stod i skilsmisse. Det må man jo ikke. Det her det er det gamle liv. Det var før. Jeg blev skilt før jeg kom til Jesus. Hvis jeg havde stået med de problemer, efter at jeg var kommet til Jesus, så var det gået anderledes, fordi så havde jeg handlet anderledes. Det var det gamle liv. Nu står jeg tilbage i huset, som skal sælges, og på grund af en masse bøvl, så er jeg fattig. Så mit køleskab, det gik i stykker. Jeg havde ikke penge til at få det repareret. Hvis man kunne det vidste jeg ikke engang. Jeg havde ikke råd til at købe et nyt. Det var heldigvis i sådan noget... Det var om vinteren. Så alle mine kølevarer, de stod nede i kælderskakten, fordi der var køleskabstemperatur. Og så levede jeg uden et køleskab i flere uger. En måned eller sådan noget. Og jeg bad til Herren om, kan du ikke give mig et nyt køleskab, eller fix køleskabet, send en engel, der kan fikse mit køleskab. Et eller andet. Og der går nogle dage, hvor jeg beder om det her ret intenst. Så sidder jeg inde i byen hos en, som er meget, der skal ske noget. Du må købe et nyt køleskab, du må låne nogle penge, gå i banken, gør et eller andet. Hvor så jeg bliver sådan lidt, nu stopper du, nu gider jeg ikke høre mere på det, og så laver jeg lige sådan Jesus Kristus. Og hvor jeg sådan ligesom fortæller, Jesus Kristus, Gud, den almægtige, er den største instans i hele universet. Der er ikke andre end ham, og jeg kan ikke mere i egen kraft her. Så var det ligesom om sådan, det var ligesom om, at der talte jeg lige noget ud i universet. Da jeg senere samme dag kommer hjem og skal til at lave noget mad, så har jeg, fordi de ting, som godt kunne tåle lidt højere temperatur og madolie og sådan nogle forskellige ting, de stod stadig i køleskabet, og så åbner lige køleskabet.
Og så står jeg sådan lige lidt og tænker, der er et eller andet galt. Der er lys i køleskabet. Lukker igen. Åbner igen. Mærker på siderne. Den er kold. Mit køleskab var begyndt at virke igen. Jeg bryder næsten i gråd og priser Gud og takker ham. Og så går der måneder. Det virker. Der er ingenting efter. Der er ingenting derefter. Det virker bare. Så bliver huset solgt. Jeg aftaler med køberne, at samtidig med, at jeg går og pakker ned og er på vej ud, så får de en nøgle og kan komme ind og begynde at gøre rent efterhånden, som jeg får ryddet lokaler, så de får lov til at komme ind før tid. Alt er i orden. Den dag på skæringsdatoen, da de skal overtage huset, hvor vi går rundt sammen, så kommer de og spørger mig, om jeg kender noget til at køleskabet, fordi der er det gået ned igen. Nu er det jo ikke mit køleskab mere. Og så holdt det op med at virke. På dagen. Fordi vi går sådan lidt, og jeg står sådan lidt og lader, som om jeg ikke helt ved, hvad det drejer sig om, og tænker, det var da underligt, og jeg er også sådan lidt inde i sig. Hvad? Det er for vildt, det her. Og vi prøver sådan lidt at tage strømmen fra, og vi slukker det, og ligesom mænd nu gør, ryster den lidt. Virker det ikke? Så går jeg sådan lige lidt for mig selv, og så beder jeg igen, at herre, de køber her, de er jo ikke en del af, og det, nu har du ladet det køre for mig, og jeg vil gerne velsigne dem, og må de ikke også godt få lov til at beholde det her køleskab, så de ikke får en dårlig start på at overtage huset. Så virker det igen. Og jeg har ikke hørt noget om det er gået i stykker igen. Halleluja! Intet er for stort, og intet er for småt for Jesus Kristus. Og det her med at tale til ham, tale med ham, høre hvad han siger, det kommer jeg også ind på i en undervisning. Nu vil jeg stoppe for i dag. Det er sidst på året. Det er nytårsaften. Jeg synes lige, den skulle op inden. Jeg vil opfordre dig til, at dit nytårsfortsæt i 2025, det er, at du prøver at tænke Jesus Kristus. Prøv at læse i Bibelen. Prøv at tale til ham. Hvis du taler til ham, så lytter han og svarer. Det gør han altid. Spørgsmålet er, om du hører det. Og det kræver træning. Han kan altid. Han kan tale til os, så vi individuelt. Altså han taler på forskellige måder, så vi alle sammen hører, hvad han siger. Men tit, hvis vi ikke har overgivet os, så kaster vi det væk som værende vores egne tanker eller noget ingenting. Prøv det. Prøv det. Ej, det er jo. Jeg vil slutte af med en lille bøn. Himmelske Far, Gud den almægtige, jeg takker dig, fordi du passer på alle dine børn. Vi er alle sammen dine børn. Du passer på os alle sammen, og du går med os alle sammen, når vi ønsker dig. Det eneste, vi skal vælge, det er, at vi skal vælge dig, så er du med os for altid. Jeg takker, fordi du lægger din ånd ned over folk. Jeg takker, fordi du åbner folks øjne og hjerter, så de ser dig mere, ser dig bedre. Og dem, som ikke tror, at du præsenterer dig for dem, at de får et møde med dig, at de får oplevelser, så de har vidnesbyrd at dele. I Jesus Kristus navn. Amen. Godt nytår til jer alle sammen.